God aften. Hallo, lad os spise nu. De spørger har fået nok. Det skal ikke være helt store, det har slukket. Lad os bare slukke for det hele. Det er godt, risene skulle have 5 minutter mere. Det fik de så ikke. Jeg tror, ris skal bare koge 20 minutter eller så. Så kan der alt for meget ris igen. Nej, men det er også vand. Meget af det ris, det er bare vand. Det er sand på. Bøfferne. De smager fint, de bøffer her. De smager helt møre. Og de er nok også pumpet. De står og savler ude af min mad der. Det er fordi jeg ikke har nogen tænder, så. De er også, så de pumpet med vand. Jeg savler ud over mit mad, der er man så også mig, der skal spise det. Så, men det vil jeg hellere, ris. Hellere det ris med, i stedet for de der kartofler, er så ikke specielt gode. Nej, de her kartofler på glas, der er så ikke sådan noget super kartofler. Nemt nok, når man er syg, eller har det dårligt. Men det passer mere til hele det der chili con carne over. Så. For mig er det jo meget fint mad det her. Jeg tror jeg savner det. Det skal vi have tæren. Det er det, jeg står og snakker og spiser. Så vil jeg lige gå ind med det der. Jeg vil også lidt godt spise, også lidt sulten. Så må lige tørre. Vi bruger 30 sekunder til at tørre ind. Kålen er selvfølgelig helt tør. Så jeg har skyllet kålen op få timer siden, men jeg skulle ind og spise, fordi der er varmt. Nej, der er ikke varmt. Der er mad varmt. Der er også varmt. Der er masser af varme på. I lejlighed, som kommer udefra, kan man mærke, at der er masser af varme på. Det kan man ikke, når man har været her mange timer i lejlighed. Der var også rundt med bare tæer, så. Så har jeg været bade og barbere mig. Det er onsdag. Jeg har stadig over 1000 tilbage af min førtidspension. Så prøv lige at tage en pause med at bruge penge til på søndag. Cyklede til Lille søndag aften. Var det lige at sælge flasker, købte 2 kager på Bollerstad. Gå ind på, hvad der er. Det er slet ikke sikkert, der er noget, når man kommer.
Så Lille sælger alt deres friske brød og kage til halv pris. En halv time før de lukker det. Sådan noget gør Netto ikke skarpt. Jeg tror, det sælger dagen efter. Sådan en bager der, sælger en tebirke for 20 kroner. Koster 7 kroner i Lidl. 3,5 kroner halv pris. Så hvis man tager sådan en bager i hele råbøl og sådan noget, så er også en godt stykke kost. 25-30 kroner altså. Der er ikke et bundstykke som tebirkes. Men altså, de har jo så også husleje der på 400.000 om året. Så er det også dem, der kommer fra Jylland. De synes sikkert, det er dyrt kart for kage og så. Men deres boliger og husleje er jo meget lavere i alle mulige byer i Jylland. Noget fransk hotdog koster 40 kroner her. Man kan til at købe for 25 kroner noget i Jylland nogle steder. Så det smager dejligt.